Ja, men goddag og velkommen til aftens andet foredrag. Mit navn er Julius Nielsen, og jeg er også biolog her ved Grønlands Naturinstitut. Og jeg har for et lille års tid siden færdiggjort en PhD om grønlandshaj. Og det er den, som jeg skal fortælle lidt om i dag. Ikke hele PhD'en, men lidt uddrag derfra. Og så ellers en masse om grønlandshajen. Først så vil jeg lige fortælle lidt om, hvad grønlandshajen egentlig er for et dyr. Det har været et dyr, som der har været fanget i stor stil omkring Grønland. Tilbage i første halvdel af forrige århundrede, der var det en meget, meget stor kommerciel vare, hvor man brugte leveren. Og det var, man brugte den til at udvinde olien, og man blandede det med sælolie, og så havde man noget, der hed tre kroner tran, som var et af de vigtigste produkter for den kongelige grønlandske handel for ja, små 100 år siden. Der blev fanget tusindvis af dyr i Grønland, men der blev faktisk fanget grønlandshajer mange andre steder. Der blev også fanget ved Svalbard, der blev også fanget ved Island, fordi som man kan se fra det her udbredelseskort for grønlandshajen, så findes den på tværs af Arktis, sikkert også endnu flere steder end de grønne felter, de viser. Noget af det, som er kendetegnet ved grønlandshajen, det er dels, at den er ofte meget, meget stor. Det er en fisk, som den kan i hvert fald blive 5,5 meter lang, og man har ikke lige vægte på nogen op i den størrelse, men jeg vil i hvert fald gætte på, at de er et godt stykke over 2.000 kilo, når de kommer derop. En af de ting, som udover den størrelse og den sådan, måske sådan lidt plumpe facon, som er et kendetegn ved grønlandshajen, det er, at de ofte har en parasit siddende på øjnene. Og det er sådan en lille hvid orm. Det er egentlig ikke en orm, det er en vandloppe, men det ligner lidt en hvid orm. Og man ved ikke noget om, hvorfor at de sidder der, eller om de gør skade på grønlandshajen, eller om de er til gavn for grønlandshajen. Men man ved bare, at den er der på 99% af alle grønlandshajerne, når man ser dem. Man kan sige, nu hedder det en grønlandshaj, og på engelsk hedder det også en Greenland shark, men hvis man skulle give den et navn efter, hvor den levede henne, så ville det mere retteligt være dybhavshaj. Fordi I kan se, selv den er registreret helt nede i Skagerrak og ud for Englands kyst og sådan noget, så det der ligesom er pointen med grønlandshajen, det er, at den lever i koldt vand, og der er ofte meget koldt vand dybt nede. Så de er registreret helt ned til næsten 3 km dybde. Og derfor så et mere retteligt navn kunne være dybhavshaj. Det projekt, som jeg har arbejdet på i min PhD, og som har været et samarbejde mellem Københavns Universitet og Grønlands Naturinstitut og Universitetet i Tromsø, det har været et projekt, hvor vi har undersøgt alt, og vi har kigget på genetik for grønlandshajerne, vi har kigget lidt på vandringsmønstre for grønlandshaj, vi har kigget på, hvad de spiste, og vi har kigget på deres reproduktionsbiologi. Alt sammen aspekter, som er til dels stadig meget sparsomt belyst, men vi kommer ikke igennem alt det her i dag, desværre. Men jeg har valgt ud, at dels så vil jeg gerne fortælle jer lidt om, hvor gamle grønlandshajer de kan blive. Og det baserer sig på et studie, som vi lavede. Det er kulstof-14-datering af øjelinser, det kommer jeg lidt nærmere ind på, hvorfor det lige er den metode, vi har brugt. Men det blev publiceret i et tidsskrift, der hed Science i 2016, og har sidenhen fået utrolig meget medieopmærksomhed. Store hajer fra Arktis, som bliver rigtig gamle, det var virkelig noget, som mange synes var interessant. Men der er også mange andre meget, meget interessante aspekter ved deres biologi. Blandt andet har jeg været utrolig interesseret i vandringsmønstre. Og der har vi nogle igangværende undersøgelser, hvor vi har med satellitsender mærket hajer i Grønland og i Nordnorge. Og der skal jeg vise jer nogle foreløbige resultater fra satellitmærker, som vi har sat på kønsmodne hunhajer. Men alt det her med, hvor gamle grønlandshajen kan blive, altså det er faktisk en historie, der starter 50 år tilbage med Poul Marinus Hansen, som var biolog ved Grønlands Fiskeriundersøgelse. Og Poul Marinus Hansen var interesseret i rigtig mange ting. Han arbejdede primært med torsk, men han var også interesseret i grønlandshaj. Og han havde nogle idéer om, at de mulige, han ville gerne vide, hvor meget de voksede, og hvor hurtigt de voksede, og hvor gamle de kunne blive. Så han havde et projekt, hvor han over en lang årrække tog ud forskellige steder, primært i Upernavik og i Diskobugtområdet, men også længere sydpå, nede ved Frederikshåb og Bamyut, hvor han mærkede hajer, de fangede hajer, målte længden på dem, satte de et lille mærke på dem, satte dem fri igen. Og så kom han tilbage år efter år i håbet om at genfange nogle af de her hajer.
Han mærkede i alt 400 hajer i Grønland, men der blev kun genfanget nogle af 24. Og desværre for ham, og til hans store ærgrelse, så genfangede han aldrig nogle af sine egne hajer. Og mange af dem, hvor han fik, hvor han så havde en måling måske på 2,5, 3,5, 4 meter, så var det en fisker et eller andet tilfældigt sted i Grønland, der fangede den og målte måske en haj, som han havde målt til 3,5 meter, den målte han til en fisker et 2 år senere til 2 meter, eller et eller andet i den der størrelse. Så han fik rigtig meget data tilbage, hvor han sagde, at han kunne bruge det ligesom til at sige, hvor hajen havde vandret hen, og han var den første, der viste, at de bevægede sig over tusindvis af kilometer, men han fik ikke helt den sådan vækstdata, som han havde håbet på. Men der var en haj, som han fremhævede i den artikel, som han publicerede i 1963, og det var en havkal, som de kaldte det dengang, der blev fanget op i Uummannaq, og den målte 262 cm, da Paul han fangede den. Og 16 år senere, der blev den genfanget ved prøven, som også ligger op mellem Uummannaq og Upernavik. Og der var det hans gode ven, der målte fisken, og det gjorde han på land, så han fremhævede ligesom, at sige, det var, den var rigtig pålidelig, den måling. Og der var det her dyr altså vokset 8 cm på de her 16 år. Og det, der er interessant, det er, at en grønlandshaj på 2,67 meter, det er bare en unge. De er ikke engang blevet kønsmodne på det her tidspunkt. Og man kan jo så gisne om, hvad sådan en rigtig, rigtig stor grønlandshaj, hvor gammel er den egentlig. Det, som der er udfordringen med grønlandshajer, det er, at de har ikke nogen øresten. Øresten, det bruger man normalt til, hvis man skal aldersbestemme laks eller torsk. Har de sådan små hårde plader eller kalksten, som man kan brække over. Så ligesom man tæller årringe i et træ, så kan man tælle årringe i de her øresten. Det er der ingen hajer, der har. Det er der ingen rokker. Og det har grønlandshajer selvfølgelig heller ikke. De har heller ikke nogen pigge. De har ikke nogen hårde væv i det hele taget. Nogen kalsificerede knogler, hvor man kan tælle vækstlag. Så der er ikke nogen metoder. Grønlandshajen er en særdeles blød haj, kan man sige. Og der er derfor bare ikke nogen metoder til at undersøge deres alder. Andet end egentlig sådan genfangster. Så derfor så, der er mange tidligere, der har spekuleret i, hvor gammel grønlandshajen er. Der er mange, der tror, baseret på Pauls gamle data, at de bliver rigtig, rigtig gamle. Men historien om, hvor gammel grønlandshajer egentlig kan blive, er stoppet her. Fordi man ikke har nogen metoder til det. Men det, som vi så har gjort, og grund til, at vi er kommet med et bud på, hvor gammel grønlandshajer er, det er, fordi vi har brugt øjelinsen. Og øjelinsen er et nyt værktøj inden for undersøgelse af alder. Det er ikke et almindeligt værktøj inden for undersøgelse af fisk. Fisks alder, fordi de som regel har de her øresten, eller de har nogle hårde væv, nogle bedre væv, der kan bruges. Men man har blandt andet brugt øjelinser fra valer til at undersøge alderen på nogle af dem. Og vi var inspireret af nogle af de studier, og ville gerne prøve at bruge nogle, at vi ville gerne bruge det her væv til at se, om vi kunne bruge nogle alternative metoder til at undersøge hajens alder. Og det der er med øjelinsen, som gør den til et fuldstændigt, det er et fantastisk værktøj til det her, men også bare en fantastisk lille biologisk fantastisk biologisk design, det har. Det er, at det består af såkaldt biologisk glas. Og når man tager sådan en øjelins ud, som I så før, der sad inde i et øje, så er de sådan, det ser de fuldstændig transparente ud. Det hele er lige sådan spejlvendt. Når man så kommer hjem i laboratoriet, man fryser sine prøver ned, og så går jeg i gang med at dissekere dem ud. Så ser det så sådan her, så bliver det sådan lidt mere mælkehvide. Men det, der ligesom er ideen i det, og den teoretiske opbygning, som de har, det er, at det er lidt ligesom et løg. Det fungerer ligesom, det er bygget op ligesom et løg. Og det her væv, som er fuldstændig transparent, det bliver lavet i løbet af hajens liv. Øjelinsen vokser. Men når først det er lavet, så siger man, at det er metabolisk inaktivt. Der foregår ikke nogen ændringer i det her materiale, når først det ligesom er lavet i den modne øjelinse. Så det, vi har heroppe oppe i højre hjørne, vi skal forestille jer, at det er inde i midten, det er den øjelinse, som den har, når et hvirveldyr bliver født. Det her det gælder både for papegøjer og for hajer og for alle hvirveldyr, der har øjelinser. Inde i centrum, eller den kerne, der er inde i midten, det er ligesom det, der svarer til øjelinsen, da den var 0 år gammel. Det er fosterøjelinsen, kalder man den. Og så kommer der lag til. Og det lag minder utrolig meget, når man sidder med det i et laboratorium og kigger i en lup, så minder det utrolig meget om at skrælle et løg. Og det er det, vi har gjort, for vi har gerne vil arbejde os ind til centrum af øjelinsen. Fordi centrum af øjelinsen, det var det materiale, der er blevet dannet, dengang hajen har været 0 år gammel eller har været nyfødt. Og det er ikke noget, der forandrer sig over tid. Så det kan man så lave kemisk analyse af, det kan man så prøve at aldersbestemme, hvor gammelt er det væv, der sidder inde i centrum
af hegns øjelinse. Vi har så brugt en metode, der hedder kulstof 14-datering, til at finde ud af, hvor gamle proteinerne sådan set er inde i centrum af hejernes øjelinse, som et form for proxy for, hvornår hejerne de så også har været unger eller har været nyfødte, og dermed, hvor gamle de er. Sådan noget kulstof 14-datering, det er en rimelig kompleks sag at give sådan et fuldstændig komplet billede over, og det vil jeg lade være med, men jeg vil alligevel lige prøve at gå lidt i dybden med de fundamentale principper i det. Og det er sådan, at der er ligesom to forskellige varianter af kulstof 14-datering. Der er konventionel kulstof 14-datering, som man kan bruge til meget gamle prøver, og så er der det, der hedder bombe kulstof 14-datering. Og bombe kulstof 14-datering er meget, meget centralt i den metode, eller det er en meget central metode, som vi også ligesom har brugt på vores hejer. Og princippet bag det er, at i 1955, i slutningen af 50'erne, der blev der testet hydrogenbomber i Stillehavet. Atmosfæriske hydrogenbomber. Ikke atombomber fra 2. verdenskrig, men hydrogenbomber. Kæmpe, kæmpe store eksplosioner, som der forårsagede en kraftig forøgelse af det naturlige niveau af radiokarbon, der allerede var i atmosfæren. Og det har betydet, at hvis du tager et træ, hvilket som helst sted på jordkloden, som er fældet, vi kan se, hvad sige, i år 1900, og det er plantet i år 1900 og bliver fældet i år 2000, så vil det have 100 årringe. Hvis du så måler det radioaktive niveau, det der er blevet gjort her i forskellige årringe, så måler man det radioaktive niveau, så vil man se, at frem til 1955, der er det relativt lavt, relativt stabilt. Og så kommer der først en bombe, og så kommer der en bombe mere. De to første atmosfæriske hydrogenbomber, de efterlod sådan et spor. Så kom der flere bomber senere hen, som ændrede lidt kemisk sammensætning. De var meget kraftigere, men de producerede mindre af det her radiokarbon. Sådan så den her puls, der blev ligesom genereret, den er aldrig blevet fornyet igen. Og så er det så stille og roligt forsvundet væk igen. Og frem mod nutid i dag, der siger man faktisk, at vi nu, det miljø vi lever i, der er de sidste effekter af bomberne tilbage fra 1955, de er væk nu. Men når man har så en tidsserie som det her, så kan man ret nemt se, om man er på den ene eller den anden side af denne her begivenhed. Det her det er så for et træ. Det kunne være et træ i Amazonas, det kunne være et træ i København, og hvis der var træer på Grønland, så kunne det også være et træ heroppe. Man har ud fra masser af prøver, masser af tidsserier vist, at det er hajer, hvaler, fisk, som der har inkorporeret den her puls på stort set samme tidspunkt, uanset om du lever 500 meter nede, eller om du går rundt i en skov i Nordsverige, eller i Sibirien for den sags skyld. Så det vi så gjorde, det var, at vi begyndte at indsamle grønlandshajer til det her studie. Vi vil gerne både have meget, meget gamle hajer, meget, meget store hajer. Vi vil også gerne have mange små hajer, og en hel masse midt imellem. Vi vil gerne bare have så mange dyr som muligt, der havde forskellige aldre. Og der var størrelsen nu engang den bedste indikator for det. Så vi satte en større indsamling i gang, og har dels fået hjælp af både kommercielle skibe her i Grønland, men også fået rigtig mange hajer fra Grønlands Naturinstituts fiskesurvey. Og for alle hajerne, der arbejdede vi os ind til i øjelinsen til den samme lille prøve inde i centrum af øjelinsen. Så for den lille haj har vi ikke fjernet så mange lag på det her løg, men for de store har vi fjernet meget for at komme ind til den samme lille vævsprøve, der repræsenterer alderen 0 for de her dyr. Og det studie, vi publicerede, var baseret på 28 dyr. Vi har sidenhen analyseret 9 nye, og når man den data, vi fik ud, så sådan her ud, hvor vi på x-aksen har hajernes størrelse, og så op ad y-aksen, der har vi det radioaktive niveau. Og I ved måske alle sammen, at lidt senere, der kommer jeg til at sige, at de her hajer, de er ekstremt gamle, de er hundredvis år gamle. Der er rigtig mange, der så spurgte mig, når jeg diverse interviews med det her spurgte, hvordan var det den dag, hvor I fandt ud af, at den aller ældste haj var så gammel, som den var. Og det var sådan lidt, det vil jeg komme tilbage til, det var sådan en længere beregning, det var faktisk ikke nogen sådan speciel vild oplevelse, for vi havde ret svært ved at tro på det. Det, der var det allermest utrolige i den her proces, det var den dag, da vi fik de 26 eller 25 blå punkter, det røde punkt, og så de to hvide. Fordi det var en kæmpe overraskelse for os, at der kun var så få dyr, der var påvirket af bomberne. Fordi måden, man rent faktisk kan tolke det her på, det er, det var kun haj nummer 1 og haj nummer 2, som var fra et sted i 1930, altså enten fra slutningen af 50'erne, frem til nutid, altså 50 år gamle, hvorimod alle de resterende dyr, de havde lave niveauer, og derfor så måtte de være ældre end 50 år.
Det havde vi ikke i vores vildeste fantasi forestillet os, at en grønlandshaj på omkring 2 meter, 2 meter og 20, den ville være cirka lidt så gammel som bombepulsen. Det gjorde så, at vi satte straks indsamling i gang for at få flere små, og vi har sidenhen fået bekræftet, at grønlandshajer under 2,20 meter, jamen de er altså, det er dem, der er yngre end 50 år, og når vi kommer over de 2,20 meter, så er de altså ældre end 50 år. Men det bringer os ikke hele vejen i mål i forhold til at sige, hvor gammel grønlandshajer er. Det giver os en meget, meget kraftig indikator for, at det her det er et ekstremt gammelt dyr. Men for de her hajer, som der ikke har et såkaldt bombesignal, der bruger vi så en anden form for radiokarbondatering, som er den her mere konventionelle dateringsmetode. Og der går det altså ud på, at man kan se, at der er en faldende tendens i de her prøver. Det vil sige, jo større hajerne bliver, desto lavere niveau, radioaktivt niveau har det. Det er også nogenlunde det, man forventer, hvis dyrene bliver ældre og ældre med alder. Og det gjorde så, at vi kunne lave nogle modellerede aldersestimater. Og modellerede aldersestimater er absolut ikke at foretrække, når man aldersbestemmer et dyr, fordi at modellerede aldersestimater betyder, at alle aldersestimaterne kommer til at påvirke hinanden lidt internt. Og vi ved jo alle sammen, at fra et biologisk synspunkt, så har alderen på haj nummer 28 har jo ikke noget med alderen på haj nummer 27 at gøre. Så det er ikke en optimal løsning, men i det her tilfælde er det den eneste løsning at prøve at lave de her modellerede aldersestimater. Og hvis jeg virkelig skulle gå i dybden med det her, så vil jeg nok komme på den anden side af midnat i forhold til sådan rigtigt at komme ind under. Så jeg lader den ligge her og vil henvise til en spændende artikel, man kan læse eller kontakte med, hvis man gerne vil have flere detaljer om, hvordan lige præcis de der beregninger er blevet lavet. Men det, som vi kommer frem til, når vi laver de her modellerede aldersestimater, det er, at dyr op omkring 3,30 meter, de er mindst 100 år gamle. Dyr omkring 4 meter, de er mindst 130. Og den allerstørste haj, som vi har, den må være mindst 272 år gamle. Og det, som der er interessant, det er, at det her det er hunder. Det er grønlandshajs hunder. Og de bliver altså først kønsmodne i den her del af kurven. Det som man skal forstå ved de her aldersestimater, som man får, når man laver sådan en radiokarbondatering, det er, at resultatet og alderen, vi får ud, er faktisk et tidsspænd, som der repræsenterer, hvad er alderen med 95% sandsynlighed. Og for den ældste haj, nu siger jeg mindst 272, det er fordi, jeg vil så gerne have, at I alle sammen går herfra og tænker, at grønlandshaj, det kan blive mindst 272 år gamle. For der er rigtig mange andre mennesker derude, der husker noget andet. Sagen er den, at det spænd, som vi egentlig kom frem til, det er, at den med 95% sandsynlighed er et sted mellem 270 og 512 år gammel. Det vi skrev i artiklen som 392 plus minus 120, og så sagt, og det er jo et range, bla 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 bla, og refereret til alle de andre, som har gjort på samme måde. Men samtlige journalister i hele verden har skrevet noget andet. Nogle enkelte har ligesom fanget det. Jeg har set rigtig mange overskrifter med 400, og det er også med god grund, fordi inden for det interval, for mellem de 270 og 512 år, så er 400 faktisk det mest sandsynlige. Men at den er lige præcis 400 år, er ikke nær så sandsynligt, men til gengæld, at den er mindst 270, så har man alle de 95% foran sig. Så jeg blev engang faktisk ringet op af spansk Jeopardy, som der skulle lave spørgsmål. Jeg fik en mail, og de ville gerne lige vide, hvor gammel var det lige præcis, verdens ældste dyr var. Nu kan man til at afsløre. Men det står også nogle steder her, den er rigtig, rigtig gammel. Og så sagde man, det er super vigtigt, at det rigtige svar, det kan både være 400, fordi så refererer til det, men hvis de siger, hvad er mindst 272, så skal det også være, så skal det altså også være korrekt. Men der er masser af forskellige overskrifter på 400, 270, 500, og jeg har så godt også set 600 nogle enkelte steder. Men det gør grønlandshajen, uanset de her usikkerheder og det estimater, det gør de mindst 272, det gør grønlandshajen til verdens længst levende hvirveldyr. Og dermed så overgår den grønlandshvalen, hvor man faktisk også har brugt øjnene til at lave nogle analyser af nogle kemiske målinger, og også kommet med nogle modellerede aldersestimater. Og tallet, som hvis man er inde i Jeopardy, man skal svare der, det er 211 år. På hvor gamle de er. Det skal dog siges, at de ældste dyr, som man kender til, som sådan, det er molbo østers.
der kan blive over 500 år gamle. Og det er man meget mere sikker på, for der har man talt vækstringen i deres muslingeskaller. Og den overvågne biolog vil straks se det der, det er ikke Molbo Østers. Ja, der var der nogen. Så godt, at det er det ikke, men jeg kunne ikke finde et rigtig pænt billede af Molbo Østers, så det blev sådan hjertemusninger i stedet. Ja. Jeg vil kun sige det, hvis der var nogen, der reagerede, der var en, der fik tekst dernede, så det... Okay, så grønlandshajer, de er utrolig gamle, uanset usikkerheder, så det vi har undersøgt, det bekræfter lidt som det her, som Hansen egentlig også så, at og troede, og som rigtig mange andre biologer også troede, der er sådan ikke noget overraskende i det. Alle har troet, at de her dyr, de må blive rigtig, rigtig gamle. Så er der så rigtig mange, der siger, hvad gør vi så, at grønlandshajer troede, hvor mange er der, og hvad skal vi gøre nu, ikke? Og det, som vi så også har været rigtig interesseret i, også fordi vi gerne vil have fat i de her store dyr til vores aldersundersøgelse, jamen det har faktisk også været, hvor er de store dyr? Hvor er den? Hvor ungerne? Hvor mange unger får de? Hvor parer de sig? Og hvor mange hajer er der? Og noget af det, som vi kunne se i Grønlands Naturinstituts survey-database, fordi de har lavet trawl-survey ud fra Grønlands kyster de sidste 25 år, og de har lavet over næsten 10.000 trawlslag. Og noget af det, som vi kunne se, som var vanvittigt interessant, det var, at de store kønsmodne hunder, de her dyr over 4 meter, som både er rigtig gamle, men som også er dem, der ligesom bidrager til de fremtidige generationer, og som kan få unger, og dem, som i sandhed er de vigtige grønlandshajer, de blev faktisk fanget inden for et relativt lille område af Grønland. Der er grønlandshajer over det hele, og det var ikke kun i Grønland, det her mønster var. Det galt også på Svalbard og Arktis, Canada. Der er stort set ikke nogen kønsmodne hunder, men i Sydgrønland, der er der rigtig, rigtig mange store kønsmodne grønlandshajshunder, som der eksempelvis ligger to af oppe i hjørnet der. Dem vil vi gerne undersøge noget nærmere, og ligesom Eili gerne vil undersøge sine med datalogger, så har vi også brugt satellitmærker. Og vi fik at vide fra nogle fiskere her fra Nuuk-området, at nede i Gradefjord, der ligger lidt syd for her, der var der rigtig, rigtig mange store grønlandshajer. Så der har vi været nede over to somre og fange hajer, og der har vi så sat de her satellitsender på. Problemet med satellitsender for grønlandshajer, det er, at grønlandshajen er altid under vand, så du kan aldrig nogensinde have sådan en højopløselig adfærd af, hvad grønlandshajen den har gjort. Så vi sætter et mærke på, og på et eller andet tidspunkt så udløser det mærke, når vi har programmeret det til det, det kan være 2, 3, 4 måneder, rører til overfladen, og så giver det os en position, hvor hajen den er henne. Nu er det her så store dyr, og selvom mærkerne er sådan rimelig store, så i forhold til de her kæmpe store hajer, så kan de faktisk godt klare at have nogle stykker, så vi har haft sat 3 mærker på dem, og så rører de af efter 3 måneder, 6 måneder, og så 12 måneder for nogle enkelte af dem. Og sådan som det her, det er lige en lille video af, hvor vi har fanget. Det er nede fra Gradefjorden med min vejleder Rasmus Hedholm, som der for en gang skyld er i felten. Men der kan man se, at selv sådan en dejlig solskinsdag, hvor alt er godt, når man fanger bare 2 grønlandshajer på en lang line, som er lidt viklet ind i hinanden, så er det er et kæmpe rod, og det er virkelig, virkelig hårdt arbejde at få hævet de her dyr op og få dem fixeret. Og I kan forestille jer så, hvordan det er, hvis det så bare rent faktisk er en lille smule vind også, så kan det nogle gange være en rigtig, rigtig svær proces, og af samme grund, så sætter vi ikke særlig mange kroge på linerne. Det er sådan nogle kroge, som jeg har liggende her, I kan komme ned og se. Det er sådan nogle her, vi bruger til at fange dem, så typisk avnet måske med et halvt kilo sælspæk eller sådan et eller andet. Det er en rigtig dejlig dag for mig det her, at ligesom kunne stå og komme med gode råd til Rasmus om, hvordan han skal gøre inden for båden af. Det er ikke altid, det er sådan. Men før eller siden, så får man viklet de her hajer ud, og så er vi alle sammen glade, og vi får sat satellitsenderne på hajen. Og som I kan se, så er det er nogle rigtig, rigtig store dyr. Det er nogle store hunder, det her. Og her der er så lige, for I kan se dels, hvor langsom en grønlandshaj. Det kan man jo også se op for den første video. Altså, det er jo ikke, fordi de spræller så meget. Det er de heller ikke kendt for at gøre. Og når man sætter dem fri, så går det utrolig langsomt. Den er lidt rystet her i starten. Og det er faktisk altid, når vi sætter dem fri, så tænker man, for man sætter de her sender på, og de er super dyre, så tænker man, og så falder den ligesom bare ned mod bunden, og man tænker, den er død. Åh nej, fuck. Men så, når den lige er kommet et par meter ned, så vågner den op, og så kan man se, der sidder 3 satellitsender på den her, bag på den, plus et lille gult mærke med et ID-nummer. Så hvis den bliver genfanget om 20-30 år, så vil vi kunne se, hvor meget den er vokset. Og noget af den data, som vi så får, vi får jo ikke lige så gode mønstre for, hvordan dyrene har bevæget sig, igen som med fuglene. Vi får de her enkelte positioner, men I kan se, at vi har
været i Gradefjord, vi har været nede i Bredefjord, vi har været nede i Julianholmsfjorden og mærket hajer. Og bare for at tage et enkelt eksempel op for Gradefjord, den gule hegn, der kan man se, efter 3 måneder, så er den svømmet ud og er ude ved kanten, soklen. Og yderligere 3 måneder senere, ja, der er den stort set samme sted. Det, som der er ret interessant ved det her studie, fordi vi kan se, alle hegnene, de er stadigvæk i Sydgrønland. Der er nogle af dem, der svømmer over på østkysten, men ellers er de stort set stadig i Sydgrønland. Og det kan man sige, det vidste vi jo faktisk allerede i forvejen, så er det ikke fuldstændig spild af penge at sætte de her sender på, men det er det overhovedet ikke. Fordi man skal også forestille sig, at den data, vi havde, og det datagrundlag, vi havde for at vide, de var i Sydgrønland, det er et forskningsskib, som er kommet sejlende hver sommer og indsamlet, typisk i juni måned eller juli måned. Men der er ikke nogen, der ved, hvordan ser det ud i september, hvordan ser det ud i oktober eller om vinteren. Der kan det være fuldstændig omvendte fordelingsmønstre. Så det var ekstremt interessant og bekræftende for vores teori om, at Sydgrønland er et vigtigt sted for store grønlandshajer, specielt de udenskærs områder. Så var det også ekstremt interessant at se, at ude foran Frederikshåls Isblink, der var der altså rigtig, rigtig mange hajerne, som der svømmede ud og sendte en sender fra. Og så kunne man sige, at man svømmer ikke bare sammen, eller der kan have ligget en død hval eller et eller andet. Men det kan der så sagtens. Men det her, det er dyr, som er mærket. Nogle af dem i år 2015, nogle af dem i år 2016. Og til med så har vi en haj helt oppe i Umanangfjord, som var en stor kønsmoden hund, som vi også satte satellitsender på, og den poppede også af nede foran Frederikshåls Isblink. Så der er et eller andet hotspot der for store grønlandshajer, som er interessant, og hvad de laver der, det ved jeg sådan set ikke. En anden ting, som der så også var ret interessant at se fra den data, det var en af hajerne, som vi mærkede i Gradefjorden. Der røg der et mærke af efter 3 måneder ude i den midtatlantiske, på den midtatlantiske ryg, og så yderligere efter 9 måneder, så røg det sidste mærke af tilbage i Sydgrønland. Og det er igen med det her studie, det var både interessant, hvis de bliver derinde, men det var også interessant for at se, hvis nu de svømmer ud af det, hvor er det så rent faktisk, at de er henne. Og det, som der gør den her observation ekstra interessant, er, at der, hvor mærket poppet af, det er faktisk ikke særlig langt fra de 3 eneste steder, hvor man har dokumentationer af nyfødte grønlandshajer, som er omkring 40-50 cm. Dem kender man kun fra... Jeg vil våge at påstå, at det er en af Nordlandens mest sjældne fisk. Det er en nyfødt grønlandshaj. Det er bare nogle enkelte gange, man har set dem. Men når man har set dem, så er det ude fra den midtatlantiske ryg. Og det vi så ser i Sydvestgrønland, fordi det skulle man sige, men kunne de ikke også føde deres unger der? Og sådan. Men det tror jeg virkelig ikke, at de gør. Fordi vi har som sagt de her 10.000 trålslæb, der er foretaget over de sidste 25 år. Og der er også masser af andre end Grønlands Naturinstitut, der har lavet trålslæb. Og der er ikke nogen små grønlandshajer i den nyfødte størrelse, der er dokumenteret herfra. Og det gælder for Canada, det gælder for Svalbard, og det gælder for Island. Oppe på soklen, der er der ikke nogen af de helt bitte små grønlandshajer. Og det vil jeg altså våge at påstå, at man vil have fanget i et trål, der kan fange rejer og alle mulige forskellige ting, hvis de var der. Det, som vi så til gengæld har set for nogle af de her store kønsmodne hunde, det er, vi har set utrolig mange æg. Der er kun én observation af en gravid grønlandshaj. Det er også igen noget, der er publiceret for over 50 år siden. Den havde 10 unger i sig. Så alle steder, du læser på nær i min PhD-afhandling, der kan man læse, at grønlandshajen den får 10, op til 10 unger, eller formentlig 10 unger. Men det tror jeg ikke er tilfældet, fordi jeg har set nu et par af de her hunder, og talt i den der, den havde altså 649 tennisbold store æg. Og det kan jeg ikke i min vildeste fantasi forestille mig, hvorfor den skulle lave, hvis den kun omsætter det til 10 unge. Så jeg tror, at de svømmer ud i dybhavet på ekstremt dybt vand, og så over nogle måneder svømmer rundt og spytter føder unger, som der så tilbringer de første 50 år af deres liv, steder, hvor vi umiddelbart ikke fanger dem, eller i hvert fald de første årtier af deres liv, hvor de ligesom er uden for rækkevidde af det kommercielle fiskeri, og derved også de videnskabelige surveys. Men det er noget af alt det, som vi arbejder på at få belyst, nu vi fundet ud af de rigtig gamle. Jeg vil mene, at for ligesom at kunne forstå også de her vandringsmønstre, som vi ser både i vores studier, men også andre, der har sat på, der er det her med at forstå reproduktionsbiologien, hvor mange unger får de, hvor store er ungerne, når de bliver født. Det er helt essentielt for ligesom at kunne afkode dyrets biologi. Så det er noget af det, som jeg er så heldig også at kunne fortsætte med at arbejde med efter min PhD. Og så er der tilbage at sige, at udover
at jeg har lavet noget arbejde på det her, så har der været rigtig, rigtig mange andre mennesker involveret, blandt andet Rasmus Hedholm her fra Naturinstituttet og Malene Simon har hjulpet til, og også Lawrence Meyer, og selvfølgelig en række flere, som også lige skal have nævnes på vejen.